Velkommen til Rusakutas tur i Universitetsparken her i Aarhus, hvor I lige om lidt skal starte på verdens bedste studie. Første stop, det er matematisk kantine, og en matematisk kantine er sådan set også jeres første stop. For det er her, I skal mødes allerførste dag, og med jeres nye hold af nye venner. Derover så er matematisk kantine også et sted, hvor man kan få rigtig billig kage og med god mad til gode priser. Og I kan også sidde og læse her med jeres gode nye venner. I dag skal vi rundt i Uniparken, så jeg synes bare, I skal følge med. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Nu står vi ved Health Studio Service, og dem kan man tage fat i, hvis man har nogle særlige behov, eller hvis man skulle få brug for hjælp under studiestarten eller senere. Så kommer vi til Storane, og det er her, der står Biomedicin Syd. Det er bygning 1232, og her kommer det til at være en masse forelæsninger i starten. Før der stod vi foran det, der hedder Store Anna. Nu er vi foran det, vi kalder Lille Anna. Det er faktisk fordi, der er et lille auditorium helt oppe i toppen. Men i virkeligheden så er jeg her mest for at få holdtimer, holdundervisning. Så er der også et par borde nede, man kan sidde og læse i sine grupper med. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. Rock your body. Velkommen til Victor Albeck-bygningen, en bygning, som også kaldes VAP. Det er et gammelt fødestue, som er blevet ændret til bibliotek, til grupperum og til læsesal, som vi også deler med alle andre studier. I Victor Albeck-bygningen kan du læse med læsegruppen, og du kan hygge dig. Og så er det rigtig vigtigt, at du kan låne bøger til din studiestart. I read along nowadays, much more than before. You left me high and dry in a loveless land with nothing. Nu er vi ankommet til Bartholin-bygningen, og det er endnu et sted, hvor man kan se forelæsninger og have holdundervisning. When I get home, I want you. When I get home, I want you. Hello, I got places to be. Places to be. Hello, I got places to be. Like me next to you, and you next to me. Hello, I got places to be. Like me next to you, and you next to me. Hello, I got places to be.
så er vi kommet til Unisøen, som ligger her midt i hjertet af Uniparken. Og det er her, der hvert år er afholdes kapsejlads, som er Nordeuropas allerstørste event. Og der plejer at komme sindssygt mange mennesker, og det er mega fedt, og det er også arrangeret, så det skal I glæde jer til. I må kunne forstå, at der er forskel på folk. Jeg har aldrig kysset med en psykolog, og det er noget, der gør mig stolt. For vi har et ry, som vi vil bevare. Vi kommer med vægte, der tager det herfra. Og når vi sejrer i spin-hop og bajer, så skal det motherfucking fejres det bare. Så hvis du er gæst til en medicinerfest, som er klar på at prøve lidt af hvert. For jeg kan ikke garantere, hvad du hører eller ser, men du ved, vi leverer, og du ved, det bliver svært. Og hvis jeg drikker til jeg falder om og dør, så går jeg i det mindste ikke herfra som ingeniør. Det her, det er Det Kongelige Bibliotek. Her der kan man få mad, de har kantine, de har læsesale, de har boksepuder, og de har massagestole nede i kælderen. Det er fedt. Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. You go on and go on, you know what got to flow on. Select us on the radio, play us because we're very ozone, but that's not us, so hold on. Velkommen til Medicinerhuset. Det er det sidste stop for i dag. Og Medicinerhuset er simpelthen medicinernes helt eget hus. I Medicinerhuset der har vi 4 sale med læsesale, der er grupperum, og så er det også her, hvor vi har vores fredagsbar, Umbilicus. Så her kan man bruge rigtig mange timer af sit studie. Tusind tak, fordi I gad følge med i dag. Vi glæder os så meget til at se jer.